er ikke alle, der kommer her og har hørt Mozart, eller omvendt, eller har hørt Dr. Dre, som vi også spiller. Musikkultur, som er jo mange hundrede år. Og det åbner jo en masse ører og øjne for det kulturelle liv, egentlig. Der er rigtig mange, der starter på skolen, som aldrig har prøvet et instrument før, eller har spillet noget i form for instrument før, som kommer jo og spiller med i orkestret efter et par måneder. Musikrelateret, der har vi jo kor, og så har vi også orkester, og så har vi jo vores egne musiktimer indimellem, hvor vi ligesom øver på vores individuelle instrumenter. Jeg spiller tværfløjte nu, og man lærer det jo bare hen ad vejen. Vi har 2 lektioners orkester om ugen, og der spiller vi alle mulige forskellige ting. Vi spiller alt fra klassisk til rytmisk, musical, filmmusik, så det kommer hele spektret rundt. Det orkester kan, det musik kan, det er jo ligesom at samle og give rum til, at man ser hinanden og møder hinanden på tværs af klasserne. Bam, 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 bam. En gang til en meget næsten. Alle er lige i et orkester. Der er ikke den her normale klassehierarki, men vi har orkestrets hierarki, som er defineret af komponisten. Vi har været i Gardasøen, vi har været i Prag, vi har været her i år, har været på orkester weekend i Sverige, vi har været i Tyskland, så vi kommer meget rundt i vores orkester.